Det I ser her, det er en figur over blodkredsløbet med særlig fremhævelse af portårssystemet, som der også står skrevet i jeres figurtekst. Det er ligesom en oversigt over, vi kan bruge til at komme ind på stofskiftet i korte træk. Det der jo sker, når man spiser noget mad, så har I lært tidligere, at det bliver nedbrudt i tarmsystemet via forskellige enzymer til aminosyre og glyceroler, fedtsyre og monosakkarider. Og de optages så fra tarmsystemet via det, der kaldes over til blodbanen, og føres så med portåren til leveren. Og det er det, der er vist her. Det er simpelthen portårsystemet. I kan se her, det der vises her, det er en illustration af et kapillærsystem. Altså at der fra de blodkapillærer, som ligger omkring tarmene, optages aminosyre, glycerol og fedt og monosakkarider. Og det fører så via denne her, det kalder man så portåren, hen til det næste kapillærnet af blodårer, og det sidder i leveren. Og det betyder, at alle de forskellige energigivende stoffer, man optager fra tarmen, de faktisk først kommer forbi leveren, i hvert fald dem, som optages til blodet direkte. Der er så sådan en lille specificitet, det er nemlig, at glycerol og fedtsyre, de overføres via lymfen til blodet. Men alle monosakkariderne, det kunne for eksempel være fruktose og glukose, det optages direkte til blodet og føres så via portåren op til leveren, som optager en ret stor del af glukosen. I jeres tekst er nævnt noget omkring 50%. Og der kan levercellerne så bruge glukosen til at respirere, altså lave respirationsproces, og på den måde skabe sig energi, eller de kan lave en anaerob bearbejdning af glukosen, og også på den måde skaffe sig energi. Og så kan de så i øvrigt også lagre dem som leverglykogen. Det I ser her, det er en figur over det, der kaldes glukosetransportør, eller en tabel kan man jo også kalde det. Heroppe ser I navnet glukosetransportør, og det dækker egentlig over de proteinmolekyler, som sidder i cellemembraner, og sørger for, at glukose via faciliteret diffusion kan transporteres ind og ud af celler. Og på denne her, der kan I se, der er angivet, der er 5 forskellige glukosetransportører. Herude i den næste kolonne, der er angivet, hvad for nogle celletyper de her glukosetransportører sidder på, hvilken funktion de har, og om de er påvirkelige af insulin. Og der kan I se, at der er nogle af de glukosetransportører, som sidder i cellemembranen på muskel- og fedt- og hjerteceller, som er med til at regulere glukoseoptagelsen. De er påvirkelige af insulin. Så de her GLUT4 herude, de er påvirkelige af insulin. Det vil sige, at insulinniveauet i blodet styrer eller er med til at regulere glukoseoptagelsen via de her transportører. Så er der de andre, som ikke ser ud til 1, 2, og dem ved man er ikke insulinpåvirkelige, og så er der nogen, hvor det ikke er endeligt klarlagt. Det den her figur viser, det er altså hvordan, hvis vi kigger først herude, der står cellemembran, altså den dobbeltladede cellemembran, som er bygget op af fosfolipider, og der sidder nogle insulinreceptorer i, altså det er nogle store molekyler, som kan fange insulinen i blodet. Og så sidder der nogle andre, de her, der kaldes glukosetransportørerne. Det er altså glukosetransportørmolekyle nummer 4, som der står nævnt hernede. Og inde i cellen, der har man sådan en pulje af de her glukosetransportører. De ligger simpelthen inde i cellens cytoplasma, bundet derinde. Så kan I se, det som der er angivet her, det er, at der er noget glukose, det skal forestille det ude i blodbanen, som cirkulerer hen til de her glukosetransportører, og kan blive optaget af det. Den måde det fungerer på, det er sådan, at I kan også se, at insulin er nævnt hernede. Insulinen føres også via blodet hen forbi cellerne, og bliver fanget af insulinreceptoren. Og så er der lavet sådan en pil her, som siger, okay, så kommer der en helt vildt lang kaskade af alle mulige signaleringsmolekyler, som samarbejder
i forlængelse af hinanden, ligesom sådan en slags dominoeffekt. Og så bliver de her puljer her af glukosetransportører, de bliver sendt ud til cellemembranen og sørger for, at glukosen kan komme ind. Det den her figur den viser jer, det er egentlig, her er tid angivet i altså klokkeslæt i løbet af et døgn, og så er der angivet blodglukosekoncentration i millimol glukose per liter, det står heroppe. Og så kan I se, at det svinger hen over døgnet. Der hvor pilene de er sat, det angiver, at her bliver der spist noget. Så den her person, eller de her personer, forsøget er lavet på, har spist 5 måltider i løbet af sådan et døgn. Og så svinger det. Så efter der er spist et måltid, så stiger blodglukosen. Og det giver mening, fordi fordøjelsessystemet nedbryder kulhydraterne i kosten, og blodet optages, eller glukosen optages i blodet. Så falder det lige så stille igen, og det gør det, fordi at når blodglukosen stiger, så udskilles der insulin, og insulin kan få glukosen, som den foregående figur kunne bruges til at illustrere. Insulin kan altså få glukosen til at blive optaget i cellerne, og sådan sker der sådan nogle små udsving. Det jeg også kan bemærke her, det er, at det svinger på mellem cirka 3 millimol glukose per liter blod til omtrent 6. Men det er ikke sådan, at det er usædvanligt, at det stiger kortvarigt. Men det ligger ligesom her og bliver holdt stabilt inden for det, der hedder fra 3 til 6 millimol glukose per liter blod. Det er meget centralt for en almindelig funktion, at det her blodglukose, det er stramt reguleret. Hjernen er helt afhængig af glukose som energikilde, så hvis blodglukosen falder til under 2 millimol per liter, så kan man opleve at miste bevidstheden, simpelthen fordi nervecellerne i hjernen mangler energi. Så det er, hvis det er meget lavt, så kan man altså miste bevidstheden. Hvis det er meget højt niveau af glukose i blodet, og er det jævnt, eller over en længere periode, så sker der det, at glukosen, ligesom man kalder det, at det er osmotisk aktivt, at det kan trække vand ud i blodbanen. Og det har cellerne omkring, der hvor væsken bliver taget fra, det har de ikke ret godt af. Det bliver stresset af det, og det kan være farligt for de her celler, hvis perioden er længerevarende. Så i forhold til at regulere blodsukker, så er insulin et helt centralt hormon, som medvirker til, at niveauet af sukker i blodet falder. Men der er også 2 andre hormoner i spil. Glukagon, som medvirker til, hvis blodsukkeret er lavt, via leverglykogendepotet, at udskille glukose til blodet. Og det har adrenalin sådan set også en indvirkning på. Altså ved et øget glukagon og adrenalinniveau, så udskilles der fra levercellerne også glukose til blodet. Så på den måde, så har de hormoner, jeg lige har nævnt, insulin, glukagon og adrenalin, modsatrettede virkninger, og de styrer blodglukosen ret stramt. Her ser I en oversigt over, en meget grov oversigt over en del af vores fordøjelsessystem. Vi har spiserøret her øverst, og så har vi mavesækken, der ligger her bagved. Den store røde klump her, det er leveren, og så har vi fra mavesækken her bagved en indgang til selve tarmsystemet med 12-fingertarmen i starten, og galdeblæren ligger her, og så ser I den her lille tarm heromme, som er bugspytkirtlen. Og i bugspytkirtlen, der sidder de celler, som laver insulin og glukagon. Og så er der også celler, som udskiller forskellige fordøjelsesenzymer. I bugspytkirtlen her, sådan spredt fordelt rundt mellem de enzymproducerende celler, der ligger de celler, som kalder de langerhanske øer eller områder. Det er sådan kirtler, endokrine kirtler kalder man dem, altså nogle kirtler, som ikke har nogen udførselsgange, som laver hormoner. Og der er nogle af dem, der laver insulin, og nogle, der laver glukagon. Og de 2 hormoner er så små, at de kan gå direkte over i blodbanen. Forholdsvis let over i kapillærerne. Øerne i de her, altså de langerhanske øer, de har så nogle 4 forskellige celletyper, hvor
Det, der kaldes alfacellerne, laver glukagon, og det, der kaldes betacellerne, laver insulin. Og så er der nogle af de andre, som laver nogle andre proteiner. Det skal vi ikke komme nærmere ind på. Men ja, det var altså betacellerne i bugspytkirtlen laver insulin, og alfacellerne laver glukagon. Det er en oversigt over, hvordan det humane insulin er bygget op. Altså der er det, der kaldes en A-kæde, og så er der en B-kæde. De to, de er sammenholdt med nogle bestemte bindinger, der kaldes svovlbrot. Det er ret avanceret. Men de her to kæder her, de udgør det aktive insulin. Det den her figur den illustrerer, det er egentlig, hvordan insulinproduktionen i betacellerne finder sted, sådan trin for trin. Og det første niveau heroppe, det er det kromosomale DNA inde i cellekernen. Der kan I se, der er noget, der kaldes en regulatorisk del, og så er der en strukturel del. Og alt det her, det er genet for proinsulin. Men det der så sker her, det er, at DNA'et åbnes op, og vi får lavet et stykke messenger-RNA ud fra vores skabelon, altså vores DNA-skabelon. Og det gør vi ved en RNA-polymerase. Det er et enzym, som laver messenger-RNA-stykket. Og det der så sker, det er, at messenger-RNA'et lige så stille bliver ført igennem kernemembranen ud i cytosollen. Og der kan I se, at messengerne består af en præ-region, og så er der en B, C og en A-kæde, tilsvarende billede lige før, og så er der den her ekstra hele her, som er en A-hele. På det næste billede, der er det illustreret, at messenger-RNA'et glider gennem ribosomerne, altså bliver oversat til protein via ribosomerne. Ved hvert ribosom, der dannes der et insulinmolekyle, og det er det, der er illustreret herude til sidst, det færdige præproinsulin. Og præproinsulin, det refererer egentlig bare til, at det er ikke det aktive insulin, men det, der næsten er færdigt og kan virke. Det næste, der er illustreret i figuren, altså under det, der hedder punkt 4, der står så, at det her præproinsulin, det transporteres via det, der kaldes det endoplasmatisk reticulum over i Golgi-apparatet, og undervejs i den proces, der foldes proteinet op og får den her sådan helt tredimensionel struktur. Og I kan se, at det består af en B-kæde og en A-kæde, og også af C-kæden. Det sidste, der sker, inden at vi har det aktive insulin, det er, at enzymer klipper den her C-kæde fra, og så har vi det aktive insulin til sidst. Og det kan udskilles fra den insulinproducerende celle i det lange handskeøre til blodet. Det den her figur illustrerer, det er sådan set, hvordan udskillelsen af insulin fra betacellerne fungerer. Ude i betacellens cellemembran, der sidder en glukosetransportør, som når der er et højt glukoseniveau i blodet, lukker glukose ind i cellen. Og den glukose, den kan så nedbrydes i cellens mitokondrier, som det er vist her. Og der får vi så dannet noget CO2 og noget vand. Det bliver, og så får vi lavet noget under forbrug af vand, noget ATP. Og den der ATP, den har en særlig betydning. Den betyder nemlig, at den her kanal, der sidder herude, som transporterer kaliumioner, den lukker. Simpelthen når et højt ATP-niveau findes i cellen, så lukker den der kanal. Og så sker der så det, at fordi kalium, det er jo en positiv ion, de vil normalt strømme ud af cellen, men når den her er lukket, så strømmer der ikke nogen positive ioner ud. Samtidig så er der nogle calciumkanaler i cellens overflade, som åbnes op, på grund af, at de her kaliumkanaler, de er lukket. Og så sker der det, at calcium strømmer ind, og når calcium strømmer ind, så i de her små vesikler, som indeholder insulinen, som betacellen har produceret, det får simpelthen de der vesikler til at smelte sammen med cellemembranen, og så sendes insulin ud i blodet. Sådan en proces, hvor en vesikel inde i cellen bliver sendt ud, kaldes exocytose. Så det er en cellulær transportproces.